jeg har lavet brugt omkring 100 GB, jeg har det 256, der jeg siger, der optager meget. Hello, sir. Ej, hvad sker der, Kim, med det der? Man tager ikke dine ting. Hvem har nogle telefon for det ude? Spiser vi pizza færdig i dag? Jeg ved ikke, om hun spiser færdig. Jeg spiser ikke noget. Hold da kæft. Det må da sgu ikke noget. Det er bare smidt ud, hvad det sundt, man kan vælge. Nej, jeg tror, hun spiser den. Hold kæft, det der, hvad sker der, mand? Ud på lungerne. Du er ikke sulten? Så venter vi sgu med at spise, giv til du sulten senere forhåbentlig. Du kan også spise godt, jeg er heller ikke rigtig sulten. Jeg står bare også med en kaffe. Det er helt sikkert. Så sådan bliver det. Sådan bliver det sgu. Det er ikke noget irriterende. Stop det der osteri for med bøsse. Would you like some sugar? Yes, please. And a spoon.
Ja. Vand. No. Ja. Ja. Mandir. Chơi vào nè. Lúc luôn hết. Ja, det er så nemt træet på kaffe. Ja. Det er så nemt træet på kaffe, jeg får nu. Thank you. Kan bruge så det. Det vil til den der. Skal der læse eller sådan? Skal der læse eller sådan? Skoleuniform. Jeg tvivler. Det er lige på den der. Det plejer at være blå og lys og noget eller andet. Farverne. Ja, det er, jeg tænker, det er vist bare finde skolen og går. Det kan være. Det kan være ret. Jeg er ikke ekspert. Så er han, der spiser noget sjovt derovre, der gør igen for en pose, og gør det. Så det er altså nysgerrig at gøre på, hvordan han spiser ham på. Det er utroligt, at det er dårligt mave, det er sygt, og det er alt det forskellige. Jeg siger til dig i går, at du spiser noget sjovt om aftenen altid bare ud og købe nogle hotdogs, og har det sådan, det var derude ved baggangen, der står der en mand og piller derude, ikke? Så fandt jeg ud af, at lige når jeg kom ud af døren, det var sådan en på Gondo op af, så var der også en lille sarvishop, der var lige sådan, jeg skulle ind og kigge, hvad der foregår der. Så kunne jeg sige, at hun havde 4 forskellige varer, og hun havde det stående, så tænkte jeg, okay. 2 af dem er udelukket, det var også det samme, det var så bare noget, så rimelig sjovt ud, ikke?
Så var der ikke på det, så var der den der kalderede, så fik det på det. Så møder en anden i stedet for. Det smager godt. Det smager godt. Men jeg noget med mave har aldrig nogensinde prøvet før. Eller i går der også nede på Engel, hvis det var så sjovt kæmpe, det var sjovt. For 6 år siden, da jeg sådan ikke engang blev udgivet bare der, efter vi var der, ikke? Det var ikke lidt siden. Så var der en kvinde, der arbejdede over det, så jeg selv hun gjorde det, og spillede det der, det inde i det rødlokale, der var det i gang på. Så har jeg ikke gjort det, men så tidligt på dagen, jeg har ikke været som jeg gjorde i går. Så var der en, så pludselig kom over der, og jeg blev bare ikke gennem det, efter tydeligt med det samme, fandme sjovt at se det. Det er faktisk det sidste menneske, jeg tænkte på hernede, så jeg manglede at møde hernede, for den sidste gang, jeg var hernede. Hvor er det? Meget sødt det. Man siger super sødt det. Så når man lige bygger rundt til at betale, så har de rundt til at betale de her penge. Så det er også godt, at det er helt godt, at det er så meget på 2.000 peso om dagen, så kan det være til at betale. Vi kommer til alle de her lidt, nogen til at betale, og nogen til videre. Sjovt. Det skulle bare være, at jeg lige får en kaffe der, eller en arm, det kan jeg også bruge. Det er ikke noget. Det er slet ikke det. Det laver den også godt, det må jeg sige. Det var en barista, der måske ud derinde, så godt kan det lave, men det er ikke... Jeg ved, hvor der bliver så dårlig mave, for du har dårlig mave, ligesom du var i Danmark. Det er noget, der tydeligt skal tilbage. Det er jo ikke normalt skide selv kl. 6 om morgenen, og det er jo også skulle have en god bjørn plus, man skulle have været til dag, og få holdt viser. Det er det ikke. Så også i går, vi skulle på hospitalet, så også der. Så også i går, hun synes, at jeg på hospitalet. Ja. Det er måske nok lidt meget godt hernede, men altså, det er ikke noget, det er derhjemme. Der bilder du bare dig selv, det hele ude på en køkken. Jeg ser det ikke rigtigt. Og tage til hjemme og komme ud. Det var noget af hvor det kan være en tarmfunktion. Det kan være, at det er tarmbetændelse, eller der kommer ud af, det kan gøre det, eller noget kan gøre det. Altså, det kan blive, at man er rigtig syg. Jeg tænker, så findes simpel medicin noget, der står, at du tager den her skide i munden, der ved det, så det er bare lige kun klare det og kigge i øjeblikket, og så i morgen er det igen samme problem. Det kunne måske være, der var noget andet, der ved det, ligesom at det stopper for det. Overvejer, at der er en god over til at klare. Jeg overvejer at gå helt over til at klare i dag. Eller også så tager jeg over til noget, der hedder Diamond Subdivision. Det er herovre på jeg gik også derinde til i går. Eller den anden dag, da jeg gik bare forbi det, til mig den til.
en video optog i går, ikke? Den var, hvad hedder det, 16 megabyte, altså 16 gigabyte lang. Det tog 6 timer, de gjorde det, og sådan noget, det var opgået, de gjorde det, så det var ikke så altså langsomt noget. Det var Danmark, der måske taget 40 minutter. Det ligner, at internettet er fuldt genrestaureret her, sådan man kommer over. Det gør også, fordi jeg kunne se, at de har været fuldt gang generelt, altså nede på nede og kendt op igennem vejen. Nu var det derovre i gang med at sætte noget sammen også. Det var... Men det er sjovt, at Jester siger til mig, at se dem og sammen langt væk fra. Man kan ikke rigtig noget meget fra det, på grund af det. Han var sindssygt i systemet. Så det er bare halvdelen af bilen, der bare blev påvirket af det, der bare rundt ud. Undtagen af hotellet, vi bor på. Ikke kun der. Der er nogen, der klarer nogle gange. Det er også fuldt, det er det. Også fuldt det. Monsunbarn har det. Men udover det, så tror jeg ikke lige, at den vender til andre steder. Og jeg ved jo monsun, men monsunen er jo til Gondor. Så jeg gælder bare komme på deres side af det. Så er jeg stadig på nettet på Gondor, kan man sige. Gondor har også på nettet. Den der soldater her. Så det er system, det bliver det så sammen der. Men det er jo det der sådan gøjleri deroppe, der gør det. Lige hvad kravene er, for der må være nogle højdekrav også, tænker jeg, der kommer nogle lastbiler omkring den, der kan også være rimelig højere på, og sådan noget, så de må ikke rave den ud, når det kører, så det er jo... Det var det, det er jo fint, altså det er der, hvorfor skal jeg ikke gøre det? Generelt set må det bare være et problem, det er også hen over vejen, det er jo ikke engang kun langt frem, det er hen over vejen også.
Har jeg ondt i maven, Michael? Hvis jeg har ondt i hovedet, jeg så holde mig på hovedet, så du ved. Det ved jeg ikke, hvad der gør. Jeg prøver. Men det er blevet værre, siden vi kom mere til, det var Danmark. Ja, det er jo ikke sådan i starten, da jeg kom lidt. Så er det blevet værre. Det er svaret. Og det er jo ikke fordi, du har udfordret skæben ved at sidde og spise forskellige sjove ting. Det er jo virkelig bare at spise vesterlandsk mad, der bliver har deres under kroner og noget, så det er ikke, når de går... Så jeg ved godt, hvorfor det er. Jeg lige pludselig... Hvorfor det var sådan en eftervægten, der var på et spørgsmål, som tager 60 poser på den, som lige snakker om, og så var det meget godt. Det var smart. Det skåner mit liv hverdag, altså. Ulo! Kinakain na natin ito. Det var sjovt, at vi hørte tale om gamle. Men når du har det sådan her, hvad tænker du så, din plan er for i dag? Når du har det sådan her, hvad tænker du så, din plan er for i dag? Ja, jeg er lige på tilbage. Hvor er der nogle tanker? Are you interested in original makeup? That's all.
what are you up to? What? What are you up to? Pardon? What are you up to? No, we're not talking to sir. I see it. We were in Central. Yeah. Then ask him. He's interested for personal. Oh, because then you preach, then you do this. How about you? Everybody is in my business. Pardon? Everybody is in my business. The foreign guy is so nice that are you taking a video? Yes, sir. Vlog? True. It's like a memory that I should have washed my stuff and I took it. Even the red ones I think another good trip. Sorry to hear here. I'm not allowed So, you're from where? Denmark. Yes. It's a part of the US. That's all. But it's Philippines, it's in South America. Yeah, Philippines, South America. So how long I was What are you gonna stay here for? 1 month. That's long. So when you go in London, slowly enjoy it. Remote ko kasi lang. My phone is not already. Sorry. So, when I take a vaccine last night, look my phone. Didn't mind. Then I'm trying to. Huh? What? As long as it's remote over. He asked me if I'm the swap to this working but have a lot of people. Redmi. And I said, my phone is LG. And I'm gonna buy this for 20,000 something plus. I don't know because you know phone apparently needs the inside. All your information from the well, good luck with your sales business. So are you already? Good luck. You're not sexual. You're not sexual. You're like I think it's not that much. you could call me that. Stress today.
I have a phone like that, I would be stressed too. What? If I have a telephone like that, I would be stressed too. That's for sure. Yeah. Well, have a good day. Sabi nga yun, tol, tol. I understand that. That's the truth. Asking for it. Yeah, I understand it. You gotta get my dog. I gotta get this because it's expensive. Not worth it. That's why I got. Yeah. That's what I'm gonna say. Yeah, but my friend last time buying this. Good. So you stay in your apartment. Why should I say stuff like that? No, because last night I have a friend that it's the first time here, but we go for an apartment. So it's like, oh, interesting. Maybe you're gonna go into staying or something. You're gonna go for 2 weeks. Oh wow. But this is maybe you're gonna plan to stay here for 5 months. It's 2 weeks a long time here. Yes, because sometimes and usually the other tourist years, usually the long time staying for 1 week. 3 days, 3 days, 5 days, 1 week. Actually, I'm from Manila. Yeah. So this place is so fucking familiar. I'm not familiar with this place, but amazing because of street one. Because in Manila, we have a lot of places. But not like Not so used to know normal people. yeah, it's money, promise. You go to the one street and no one goes to another street, but here is only one street. Okay, sir, thank you. Så jeg kan lægge solbriller. Ja. Så har vi hørt det noget. Det er desværre ikke okay. Så det er så en stor mennesker lige for, at vi laver lidt pisse rundt der. Ja, hvad er nu det for nogle ham der, de spiser ham der? Milan's Food Products. Uh-oh. He dropped his bag. Jeg synes, det griner en tale for, så det er lige meget, hvad det er. Jeg giver dem ikke alle de spørgsmål, så også det der typisk
hvor der hen, hvordan skal der være sådan noget. Det er virkelig det. Jeg kan prøve at se alt muligt. Det er helt nogen. Jeg bruger. Hvad nu det for noget der? Hvad nu det for noget der? Sådan en sød bag. Ja. Okay, du siger, jeg ved godt, det er 20 eller 25 her. Til podcasten, der tager 25. Det er en snad, der er med, der fik det. Det er sjovt. Den har mange millioner gennem den her. Og det er ost også lige her. Det er ikke ost, det er foto. tror hver gang, jeg ender med en lille rum på den tur her. Jeg tror hver gang, jeg slipper min her. Og det var uge. Så er jeg 2 måneder henne, og sådan 2 nætter. Det er okay. Jeg har brug for det alligevel. Sygt nok. Så god var den heller ikke meget sammen, den her. Det er ikke dårligt. Jeg kan ikke finde ud af, hvad der er i den der. Det er fra Afrika. Hvad er det sjovt, den der? Altid lidt over Filippinske. Selvfølgelig er det her. Men jeg er alligevel på overraske over det. Det er vildt meget, meget der vinder om sammen, og det er faktisk ret der kan klare den der spise med far og skide, så det er jo ikke det vildt ret, så vinder meget om sammen, og også det kan man. Det er vildt ret, det der.
Ligesom den der karton i princip for eksempel også sådan noget. Det er jo meget med sådan noget plastmidler eller forskellige typer ud. Det har noget. I stedet for ris, samme ingredienser, læg, kylling. Jeg tror, du vil kunne lide noget af det kul. Prøver du ikke at spise så meget af det, i år spiser alle 4 år på tequila lige. Der købte vi nu også nogle forskellige varer, så det er jo ikke sådan, de gør det, hvor de tager lidt af hver og sådan noget. Smager lidt her. Det er sjovt, at de har lavet det. Det er sjovt, ikke, hvor ting kan ske en lille smule. Det er jo ret. Jeg kunne virkelig nærmest det, sådan det, jeg var hjemme, men jeg var ikke så sent, det var 3:30 eller sådan noget. Jeg sad ude på et tag med røg og små. Så tager jeg nogle vældig godt rundt ude foran der. Jeg tænkte, så lavede det sådan en sjovt video, hvor jeg sådan en YouTube det gjorde. Bare da jeg vågnede op, så der sådan en kom for at lave 800. Hvorfor det ikke lige gør meget, for det kan altså være svært at få folk til at se situationer og give dem på YouTube, der godt over noget, det er rigtig svært. Så er der solbriller, bælter, og kom ud her, det er trygt. Jeg havde et møde i går med mig, og jeg ude og sagde til mig, at jeg ville lave sådan en arm, og det havde jeg glemt. I dag ringede jeg kort til, og siger, at jeg har lyst med det. Jeg kan ikke rigtig få noget af udlagt i knæk, jeg tror, det var færdigt det. Jeg har været skrevet til dem på mail også, jeg forstår ikke, hvorfor de glemmer at indkalde til noget. Men jeg vil ikke gerne kalde det mest med mail, ikke? Det er jeg selv til, jeg har allerede fra min side, hvor jeg siger til Mille til at stoppe det her, så det er holdbart. Jeg kan ikke blive ved med at komme til at have en videre, og jeg er ikke ved med at komme til videre. Det er som om de ikke vil slippe mig nu. Det skal om den del, der forlænger den aftale. Jeg skal bare sætte de ører, der bare bliver forstået. Det er så meget accepteret. Jeg tænker bare ikke op, hvordan det gør.
virkelig, så skulle jeg jo sagt til dem, at komme hjem herfra, så til brug, de har brug for mere støtte og hjælp, og det er ikke lov til at få et nyt forløb. Heldigvis kan man sige det, så har der ikke været noget tilbage fra nogen af noget, jeg har ikke været med hensyn til indkaldelse eller samtale eller noget af det, så og nu har vi jo lige over en uge tilbage, så det væk er der i hvert fald. Der kommer ikke noget møde, før jeg kommer hjem. Kender du den drink, der hedder Skinny Bitch? Kommer der? 3 børn. Nu tænker man. Der er en, der hælder mig op. Du siger, det er ord nu. Ikke et ord, siger. Ikke en lydkop, der bare noget siger. Ikke en samtale, der noget med dig. Det er meget bedre at samtale hele tiden. Det er helt på toppen. Der er ikke noget tilbud, der ikke er mig. Der vil godt lige være lidt mere. Så nu connecter de over. Jeg vil søge op over, så han står derovre. Han op over den anden derovre. Jeg vil ikke se. Ja, det er den musikfester. Den har mere helt den her, som det er så fester. Det gik ikke. Lige det derhjemme. Og løbet snart. Det er en syg måde, at connecte sig på. Det er sygt. Kom så. Op med det. Do it. Ja, tak. Nu snakker vi. Nu kan det ikke nå det. Jeg kan ikke nå det. Det begynder meget til nogle folk til at lægge ting og sammen med den der sådan elektrik. Nej, ja, det de laver de der. Næsten det for det, men det ligner jo ikke særlig meget andet end bare nogle klade, og nogen, der bare lyder til på den del. Jeg tror, det er uddannet med det der. Der er ikke mange uddannede her. Den eneste uddannede person, der er modtaget af det, det er bare noget, der så er der hedder billigere. Ja, det er ikke noget, der bare går op og laver det der. Nej, det skal vide, hvad du laver. For ellers så dør du. Der er ikke nogen vælge, der er noget der, og det er bare sådan, at den er renset på det. For en større virksomhed, hvor man løber.
Ja, den der holder på. Ja, så folk ikke kan komme ind for. Det er jo vigtigt for. Der er ikke noget der. Der er ikke noget. Okay, så må det være derfra. Hvad er det elektriker? Hvad tror du, man er med i? 500 peso? Altså, der er ikke sådan noget, der er biler på. Der er ikke noget. Der er ikke noget, der er 30 minutter. Der er også lidt pizza, så er det ikke rigtig kort tid. Så det er ikke tænkt. Pizza. Du er egentlig gerne smage på, så det kan jeg sige. Ah, det var jeg ikke. Det kan jeg godt se på. You again. One more. Jeg skal til at få afregnet og komme videre.
Har du nogle mønter? Hvis jeg skal bruge det en 5 eller en 10. Kom der. Præcis. Så det må sætte op og læse af. I only got 2 coins. Only.